Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video her på Paddock og Mommies ekstra kanal. Jamen god dag til dig også. Velkommen til. Det er Paddock bag kameraet i dag. Og i dag, der skal vi simpelthen holde nu fast med metro herude fra hvor vi er og ind til Sofia Midtby. Og så kan det godt være, at I sidder derude og tænker, ah, det lyder lidt kedeligt, men lur mig, om det ikke nok skal blive interessant alligevel. Det her, det er simpelthen vores hotelværelse, fordi vi har boet et hotel herude meget tæt på bus- og togstationen, fordi vi simpelthen skal til at videre til et nyt sted. Det er jo ekstremt billigt. Altså, hvad er det lige præcis, det har kostet? 200 danske kroner i alt for sådan en nat her. Det vil sige 100 kroner for Paluk og 100 kroner for mig. Og det er med morgenmad. Altså, det er jo for vildt det her. Og prøv lige at se noget, vi har herovre. Det er altså hyggeorme. Det er kontoret, som vi kalder det. Ej. Så kan vi sidde her, hvis der var en computer, det er der ikke lige nu. Og hvilken udsigt der også er. Det er altså lige præcis det, fordi solen skinner exceptionelt meget. Så vi har altså lige taget det her gardin her for. Men prøv lige at se, der er kæmpe store panoramavinduer. Og så kan man også se sådan to atomreaktorer derude i baggrunden. Har jeg lige opdaget. Jeg må lige se. Hvordan delen kan jeg ikke se det? Jo, der er de! Kan man se den på kameraet? Ja, lige der! Men vi skal overtage på Paddock, fordi vi skal som sagt en tur ind til Sofia Midtby, ned til metroen, og så skal vi også nok lige vise bus- og togstationen, nu når vi allerede er dernede. Og imens så viser jeg lige hurtigt toilettet, for prøv lige en gang at se. Mamma har allerede været ude 3-4 gange, ligesom I kender ham. Men prøv lige en gang at se, hvor stort det også bare er. Det runger lidt herude, men det er altså kæmpe, kæmpe stort badeværelse. Rigtig, rigtig fint. Og den der mamma har fået brugt den rigtig, rigtig, rigtig meget, som han selv kalder den, numsebørsten. Men nu skal vi afsted, min ven. Hvad er det for noget volapyk, hvor noget vrøvl jeg fyrer afsted? Det er virkelig dumt. Har du kortet til døren? Nej, det har jeg ikke. Det sidder der i mommen. Men jeg kan jo godt tage det. Nu har jeg det. Det var faktisk slet ikke pænt, at de lige skulle se fitness, men overvejede faktisk lige. Altså, de har lige alt, man skal bruge, hvis man bare lige har en enkelt eller to overnatninger her. Helt igennem fantastisk. Men mormand står og venter dernede, så lad os ellers skynde os at komme ned. Han går lige der. Hvorfor tog vi ikke elevatoren, mormand? Det var kun to etager, vi har godt af lige at gå en gang. Nå, ja. Vi skal ramme de 10.000 skridt, mand, venner. Det er simpelthen det hotel, der hedder Boutique One Hotel Sofia, et eller andet herude ved busstationen. Og det, ja, som sagt, det var kun fordi, vi lige skulle have en overnatning, så vi er klar til at tage bussen i morgen tidlig. Og det koster altså kun er 200 kroner, momme, så det er jo exceptionelt billigt, venner. Hvis der er nogen af jer, der nogensinde skal til Bulgarien og først starter i hovedstaden og så skal videre til andre bulgarske byer, så det er super, super smart. Og derudover, så er der altså også lige en second hand shop derinde, har jeg set. Og den har vi overvejet at tage ind i, fordi der kan man finde noget. Jeg troede, du kunne få noget mad, så er det bare tøj. Nej, momme, prøv at se. Han er eddermame madafhængig, men nu skal vi simpelthen lige derover og venner. Hvis du også altid husker at få dine 10.000 skridt dagligt, så husk lige at like den her video og smid subscribe. Og hvis du endnu ikke har kommenteret videoen, så gå lige ned i kommentarfeltet og skriv, momme er den bedste til fodbold. Det giver jo ingen mening. Nej. Mamma er den bedste til at finde vej. Nå ja, det er han så også. Bare skriv, mamma er den bedste til at finde vej. Det er også altid lækkert med metroen hernede, fordi man skal altid ned i sådan lidt snusket undergrund her. Så bliver det ikke meget bedre. Det er Østeuropa, når det er bedst. Og det er altså en kæmpe, kæmpe stor undergrundsstation, som der er hernede. Hold nu op, hvor er vi ofte faret vildt nede i den her, selvom vi kun har været her i en dag. Men hold nu, heller der er en lukke. Prøv selv allerede at se det virvar, mand. Og så alle de østeuropæere, hvor er de dog nok engang søde. Jeg er jo også selv kvart polak, så jeg er jo også selv lidt østeuropæer. Og det er luksus. Det er fuld luksus. Ja, der er så meget. Nej, det er rigtigt. Og prøv lige at se, der er også bare alkohol deroppe. Hun sad og kiggede så meget hende der, hun havde ikke lige forventet at få stået kamera op i hovedet. Og så sidder han også og råber af sådan der. Han skal ikke råbe så meget, som en gang til mig, fordi så klapper jeg ham sådan en. Og der har vi den simpelthen, venner. Hold nu, kælder der en lukket hovedbanegården her i Sofia. Der sidder han. Hold da op, at han har taget plads der. Det er gamle, søde menneske. Ja, ja. Det er faktisk en flot togstation, det her. Meget kommunistisk, vil jeg sige. Det minder det sådan lidt om kommunisttiden, synes jeg. Ja, det kan jeg godt se. Altså, Ja. Det er værd, jeg er mere tilfreds med, venner. Prøv lige en gang at se her. Altså, hvis jeg har haft nogle shorts med på den her tur, så kan jeg godt love jer for, at jeg havde brugt den. Men altså, det har jeg ikke. Så jeg må sgu nøjes med lidt cowboybukser. Ja, ja, jeg går og koger. Men altså igen, det er derinde, hvor alle tog i hele landet, de lige en gang imellem runder for derefter bare at køre ud til alle landets hjørner. Og det er efter sigende møg billigt. Det skulle det være. Vi har ikke selv prøvet at tage tog hernede. Men vi går lige ind og kigger, hvordan det ser ud derinde. Man kan også bare sige sig selv det. Det er Bulgarien. Det er billigt. Det er fuld ild. Smukt. Det er lidt ligesom Tanzania, hvor lufthavnen var super, super flot, men udenfor så er der lidt snuske. Ej, hvor er det stærk, mamma. Jamen, jeg ved det godt. Ej, prøv lige at se togene. Hold da op, det er altså en stor plads. Men overvej lige et gammelt tog, du er da helt vildt. Hvis vi synes, der er meget graffiti på togene i Danmark. Så skulle jeg prøve at se det der, hold da op. Og derover holder der endnu et tog, altså der er fyldt med spor hernede og duer. 300-400 meter fra det hotel, vi bor på, der ligger togstationen, og det er altså bare om nogen rart. Normalt så kan man også tage tog til Serbien, Makedonien, jeg ved det ikke helt, men det tror jeg, man kan, men på grund af corona, så kan man i hvert fald ikke lige nu. Men hvis I er i Sofia og skal ud til Sunny Beach, så er det her, man tager toget fra. Og det er fuld ild. Her kommer der et gammelt tog fra 2. verdenskrig, ser det ud til. Det er eddermane med høvlende gammelt. De skal være glade for, hvis de nogensinde kan få gang i det igen, hvis de altså ender med at slukke det på et tidspunkt. Men mamma, skal vi ikke også lige over og prøve at tage metroen en gang? Jo, fordi altså, man kommer ikke med et stort tog ind til midtbyen, så vi skal over i metroen også. Og den er billig. Den er rigtig billig.
Det ligner toget til Skagen i Danmark. Ærligt, det vækker minderne der, men hold nu kælderen lukket. Det var ligesom tilbage i Tanzania i Afrika, dengang hvor jeg også fik kastet sten mod mig. Mens jeg sad i et tog, og jeg var delt med lige ved at dø. Ah, et eller andet i hvert fald. I kan i hvert fald lige hoppe ind og tjekke videoen. Der kommer lige kort til den lige heroppe. Ja, det er i hvert fald en oplevelse. Enjoy! Wow, det er det tog, der er fra anden verdenskrig. Og no recording. Okay. Jeg har en masse No. Ja. Planen var nu nok en gang lige at filme busstationen, som altså ligger lige herinde ved siden af 50 meter fra hovedbanegården. Men så kom der straks en security herop. No, sådan en gammel hund, mand. Så har han godt nok et sørgeligt liv, et sølle liv, må man nok også engang sige. Fordi han sagde, at det var privat grund busstationen. Og så måtte man åbenbart ikke filme det. Den ligger lige derinde igen, ja. Der er se en bus der i baggrunden. Men vi må ikke stå derinde og filme, vi må godt stå her. Det giver ingen mening. Sølle liv, jeg synes det er synd for ham. Altså, det er legit synd for ham. Det er nok fordi han ikke rigtig har fået noget at spise her i dag. Det er derfor, han er i dårlig humør ofte, mor. Hvis du også nogle gange døjer lidt, så er det også, hvis du ikke kan få noget at spise. Det er også noget at sige. Men i hvert fald lige hernede, mor, der er metroen simpelthen. Og det første, vi skal, når vi kommer hernede, det er simpelthen lige at knytte billetter. Og en metrobillet, venner. Den koster sølle 5-6 kroner. Og så kan du simpelthen pendle lige dertil her i Sofieby, hvor du har lyst. Det er jo legendarisk. Prøv lige at se, hvor hyggeligt det er hernede. Der lugter pis over det hele. Og jeg er også sikker på, at hvis man kigger lidt efter over i hjørnerne, så kan man også godt finde lidt ekskrementer. Men det er sådan, det her, vi gider ikke snakke om mere nu. Det kan I selv undersøge, hvis nogen sådan kommer hertil. Ej, hvor der lugter pis. Der er det for eksempel ham der, Arsene, som han hedder på Instagram, der har malet alt det her. Det er flot, hva'? Det er det, og jeg har faktisk på et tidspunkt overvejet, om jeg skulle lave en 24-timers challenge hernede. Nej, det sker ikke. Hvis vi skal gøre det, så skal den her video ramme. Er det lort, mumme? Nej, det er krokodille. Men i hvert fald, lad den her video ramme 75.000 likes, venner, og så laver vi en 24-timers challenge hernede. 75.000 likes, venner, kom i gang. Det sker aldrig. Ellers så skal den her kanal bare ramme 100.000 følgere, og så gør vi det også. Men altså, det sker nok heller aldrig. Man skal tro på sig selv, så selvfølgelig sker det. Ah, hvor er der mange mennesker, mamma. Det er helt vildt, det her. Igen, de menneskemængder, det er jo for vildt. Læg lige igen mærke til, hvor pæn metroen faktisk nok engang er. Men samtidig så de tog, der kører der, de er fra enden af, altså af hos tid 2. verdenskrig. Det er jo fuldstændig sindssygt, mamma. Og det her Sørtika, venner, det er altså også midtbyen. Altså det her, det er centrum i hele Sofia. Så hvis du skal med metroen, så er det altså Sørtika, du skal ind til. Det er der, hvor der er billige øl, der er billige barer, der er billige restauranter. Du kan få alt så røvbilligt hernede. Fuldstændig åndssvagt, venner. Det er så også en fuldstændig hissig rulletrap, det her. De er bare hissige hernede, og det er nogle hissige mennesker, det er nogle hissige propper, der ligesom har bygget den her rulletrap. Prøv lige at se, hvor fint det er i metroen også, med sådan nogle, jamen vægmalerier og det hele. Dejligt. Skønt, eller hvad? Jeg har ikke nogen hissige 24 timer, og hvis I heller ikke kan se den video, venner, så kommer der altså lige et link heroppe. Jamen prøv faktisk lige at gå op ad trappen og se, hvad der kommer derop. Jamen altså, for sulten. Men Palu kan ikke engang huske det, men igen, jeg er god til at finde vej, så se lige, hvad der ligger der. Det var faktisk hotellet, og vi boede cirka lige der. Kan du huske det nu, min ven? Kommunisterne, de er skide kommunister, mor, men jeg skal ikke herfra. Jeg går og kigger sådan her. Det der, det er faktisk et af de bedste hoteller, der er her nede i Sofia. Ja, altså et eller andet. Det der, det var røvdejligt, og så kostede det jo kun 900.000 kroner. Nej, vi valgte også et lidt dyre værelse. Jeg tror godt, man kan få det billigere. Til 500. Men så kommer vi ind til midtbyen. Står her lige nu, og det er virkelig, virkelig nemt. Som sagt, 5 kroner per billet. Hvad har du egentlig sagt, de koster? 5-6 kroner. Ja, 5-6 kroner, lige præcis. Jamen, jeg kan ikke lige huske det. Det er nogle gange kan jeg godt finde på at lyve lidt. Der sidder også et hår på kameraet. Men det er det faktisk gjort hele tiden, men det er ikke noget, der generer, kan jeg se. Det er dit røvhår, B. Ja, det var til en anden film. Hvad er det for en film, B? Det vil jeg gerne høre, fordi... Det var en dårlig joke. Ja, den kom til mig. Den nordjyske humor. Men i hvert fald vil vi også til at takke af for den her video. Så tusind tak, fordi I gad os med. Skriv ned i kommentarfeltet, hvilke andre storbyer skal vi vise den offentlige transport i. Er der nogle fede togture, I kan anbefale? Færger for den sags skyld. Vi må faktisk nok indrømme, at vi har fløjet for det meste. Men det er også lidt på grund af corona, så er det lidt svært. Men vi vil gerne til, når det lige så stille åbner mere op, tage nogle flere tog, busser og færger. Noget, der faktisk er fedt, mom. Det var dengang i Myanmar, hvor vi tog den der 12-timers bådtur. Wow, ja, altså. Det var altså så fedt. Så ja, vi kommer nok til at lave nogle flere af de her sådan, transport-rejsevideoer i fremtiden. Og ellers er der vist ikke så meget andet at sige, end vi ses bare i det næste video. Hej hej. Og der går en gis derovre, mom. Vi slutter lige af med, der går en gis over til venstre. Vi gider ikke filme hende, men hun er ren gis hende der. Jeg kan ikke se nogen. Jeg tror, at Drøger kender hende. Nå. Vi ses.